Det her, det er mit oldschool-agtige kit, jeg har med i skoven. Når det er, jeg er bare ude og rode og træne små ting og prøve projekter af. Det er en M39 rygsæk, lavet i bomuld og læder og stål, så den er i særdeleshed oldschool. Jeg har modificeret bæresystemet en lille smule ved at pille nogle af læderremmene af. Jeg synes, det var overflødigt. Så har jeg en god omgang sisalreb, fungerer også som tænder til flint og stål. Ildtænding på den gamle måde. Jeg har en bøtte her med kaffe i, jeg har nogle bønner med som frokost, typisk. Det er mit flint og stål kit. Der er noget chartler og sin metalbeholder til eventuelt at lave noget mere chartler af. Og så har jeg to stryger, en gammel fil, en gammel hasefil og en, den her Canadian style ildstål striker. Et par karbonknive, det er altid rart at have to knive med. En buesave. 29 kroner. Der er ikke noget plastik på den, det synes jeg er meget fedt. En poncho tarp, som både som til at sidde under, hvis det regner, til at, og så mit egentlige regntøj. Det dækker også rygsækken. Jeg synes poncho er lidt den gamle skole, ikke noget fancy Gore-Tex, og man producerer ikke sved i det, for der kommer luft nok ind under. Et par læderhandsker, en stålflaske, og så den her, hvad er det, de svenske militære stormkøkken uden spritbrænderindsatsen, som jeg ikke rigtig bruger til noget. Låget fungerer som et drikkekop, og så ellers har man en gryde med, der kan hænges op nemt på en pind over bål. Til at koge kaffe eller hvad man vil. Gryden er cirka på 1,5 liter. Så i de her to poser. I den ene der har jeg lidt ekstra. Der har jeg en bøllehat, en uldhals, disse uldunderbukser og uldsokker. Og det er cirka det. Det er bomuldsposer, der har fået noget bivoks linolie oilskinning, så de er vandtæt, undtaget lige i nogle af syningerne. I den her pose, der har jeg alt muligt småtterier og småravelse. Karmes slibesten og noget, hvad hedder det, fløjte og kompas og lidt jod og lille bitte fiskekit og lidt ekstra snor og sådan lidt ting og sager. Så det var et typisk kit. Det jeg mangler her, hvis det skulle være en overnatningstur, det er et uldtæp. Og eventuelt sådan en, jeg har også en bomuldsbivisak og et egentlig canvas tarp også. Og med de ting, der havde jeg til en egentlig overnatning. Så det er mit eksempel på et kit. Af den lidt gamle skole. Selvfølgelig har jeg også nogle flere stålflasker med, hvis jeg skal have mere vand med. Det var det. Tak fordi I kiggede med.